Her har vi kodetastaturet, der har varenummeret 2016-10. Det er et kodetastatur med 3x4 tryktaster, der har tastelyd og blåt baggrundslys. Tastaturet er udstyret med to udgange. På relæ 1 kan op til 1000 brugere tilkobles, og på relæ 2 kan op til 10 brugere tilkobles. Den sorte ramme rundt omkring tasterne er en laser til brikker. Koder skal være på mellem 2-6 cifre. Ved levering er kodelængden indstillet til 4 cifre. Der er tre mulige adgangsformer, man kan vælge imellem. Man kan vælge at indstille tastaturet til, at der er adgang kun ved brug af brikker. Man kan vælge adgang med brik eller med kode. Eller man kan vælge adgang med både brik og kode, altså kombineret adgang. Hvis man vælger den sidste, altså kombineret adgang, skal man være opmærksom på, at det er en generel indstilling, der vil gælde for alle brugere. Ud over kodetastaturet, så kan I også se udtrykskontakten her i rustfri stål. Den har varenummer 2200-8093. Det er også muligt at få den her trykknap med hvidt lys eller med rødt lys, i stedet for den her, som er ren rustfri stål. Men det kan I se mere om på hjemmesiden.